Prøv at se Jeg mig. skildskriger allerede, mand. Nej, det er ikke skildskriger, vel? Jeg skildskriger de værre. Prøv at se, jeg siger nu. Dø. Lad være med at grave. Det er skræmmende. I help Man you. kravler, så klør det på ens ben og fødder. Der er en herovre. Han er ikke død. Lad være. Skal du dø? Lad være med at komme herhen. Der er en her. Jeg kommer. Jeg redder dig. Au. Nu lader du fanden være. Nu er I værd, ikke? Små hunde. Små hundevalpe. Hvad er den inde i der fly? Niklas, kan du snakke lidt højere? Ja, det kan jeg godt. Kan du næsten ikke høre mig? Nej, Tror. den er på fuld. Nå. Undskyld, hvis det er i vores videoer, I næsten ikke kan høre os, men... Oh my god, har vi allerede klaret den? Oh shit, styr dig. Har vi alt? kommer jo flere tanks. Nå. Og vi skal også hen til det der... Jeg vil lige være sige hul. Vi skal jo hen til det der fly, hvor vi skal sidde der og skyde. Oh shit. Ej, hvorfor tog jeg ikke autosniperen med? Minecraft, oh Minecraft, oh Minecraft, oh Minecraft. Der kommer bare en. Au, det går ondt. Oh Minecraft, oh Minecraft. Hvis I kender det der, så Billy FIFA mod Master Gaming 100 på stocks, hvad jeg lige vil sige. 100 på wager mod Master Gaming. Au, hvem flykker? Den er syg hårdt, oh Minecraft, man. Oh Minecraft. Oh Minecraft, oh Minecraft. Please, yes. Han er der ved at slå mig i hovedet. Kom hen. Godt sted, du døde. Hvad? Det er ikke en tanky. Afhøj. Du skyder mig. Det må du ikke. Du må skyde mig. Tror du, der er flere? Var det det? Var det det? Nej, der er en her. Ej, pis. Nej, vi skal også hen til... Husk ikke at hoppe ned Nej, vi skal ikke hoppe ned. Vi skal bare blive heroppe og plukke. med sniper. Jeg har ingen. Jo, det har jeg så. Så kan vi. Det er dejligt. Jeg er vild til sniper. Jeg elsker sådan nogle her missioner, hvor man skal bruge sniper. Ja. Bortset fra, hvis det er, man er nede i jorden, og man er... Og de kan skyde en der. Jeg kan bedre lide sådan noget her. Så når man er oppe heroppe, og de kan Det er så sjovt. Nå, så er der en, der er herovre lidt pussy. skal ikke gå derover. Pussy. Hvad er det til? Fuck os. Jeg har lige en granater midt ude i det hele. Ja, jeg kaster også granater. Bare sådan, at jeg prøver at vide, om der er noget. Jeg prøver at kigge derovre i det grønne. Der kommer en tank derovre i noget sted. Undskyld, hvis det også er, at vi er lidt stille i vores videoer. Det tror jeg. Så nogle gange. Nej, jeg faldt bare ikke. Det gjorde jeg også. Kæft, vi døde, Niklas. Der er vi. Slå dig i hovedet med en dolk. Au. Nå, det er en tank. Kom herhen. Tank! Jeg nåede fucking. Shit. Tank! Jeg har jo ikke mening, du skal dø, hvad? Flygt! Nej, jeg må dig først. Flygt! Nej, jeg er lige ved at dø. Men det var godt nok... Fuck, der er to! Det er løgn, der er to, Niklas. Der er to! Flygt! Ja, jeg tror, jeg fik den ene. Gjorde jeg ikke? Jeg står bare med... Nej! Kæft, mand, det var... Jeg står bare med et dolk. Okay, nu vil jeg have min autosniper. Nej, auto.
Når der er ingen Hvorfor auto. ikke bare dem her? Hvorfor brugte jeg ikke bare vores granatskud? Har vi granatskud? Ja, Det har jeg ikke. ikke til din normale gun. Slår ham bare i hovedet. Oh shit, der er en tank. Gå i gang. Det er godt, det er. Der kom bare en tank. Alber eller et eller andet. Kan vi prøve den? Ej, Niklas, der står her og smed sådan en flashbombe-agtig. Så er han ikke særlig god. Hvad for en glasbombe? Nej, den der besvimelsesbombe. Nå, sådan at han ikke kan se noget. Ja, det stod der. Nå, tak. Tak. Spil. Om der han ligner bare en skildskriver. Gør han? Ja, det synes jeg, han gør. Han ligner en skildskriver. Vi er ikke begyndt. Kom så, Tanky. Kom og leg. Der kommer han. Han kommer der. Han kommer der. Han kommer lige der. Jeg kan ikke se ham. Nå. Er det ikke der? Nej, det var ikke. Måske er han her ikke. Det kommer han til sidst. Og der kommer bare flere, fucking flere. Jeg slår ham en kniv. Hvad var der en tank der? Nej. Nej, det var det ikke. Det var bare en normal. Jeg synes bare, at de løber lige så tanken, nogle af dem. Hvorfor kaster du også de der besvimelsesbomber? Fordi det kan besvime dem. Hvad? Gem dem. Det er for sent, alle er væk. Jeg fucking godt kæft, du er klog. Det er spille mig. Jamen, så har vi nogen til starten og til slutningen. Det kan der jo... Ja, jeg er heller ikke. For helvede, hvor du blev. Rønne. Sådan her. Jeg gad ikke at bruge min normale skud. Nu er jeg maskinegunskud, så derfor er jeg til at bruge min skud. Er du død? Er du død? Ja. Kom så løb, Niklas. Jeg glæder mig ikke til det. Jeg hader Sut granat. hvor kom den? Den her sommerferie, ikke? Og den føles som en dag. Hvor hurtigt går det, mand? Jeg er kommet en uge tilbage. Holy fuck. Stør jeg lige. 100 hoveder. Wow, der er mange, Niklas. Ja, det er der. Ah! Flygt, flygt, flygt. Når du er nede. Ja, min mand han sidder og råber. Ja, slap af. Slap af. Jeg kan... Mand. Jeg kommer. Bare et angreb. Nej. Jo. Vi skal også prøve den der Burger King-agtige, hvis du skal blive afsted. Pas på, baghold. Den der McDonald's-gang, den der måske er den der. Eller så er det en anden, der Kast tilbage, kast væk. Ja. Der var en granat. Nu har jeg lige kastet den væk. Nej, der er en eller anden herovre. Okay. Der kommer flere, fucking flere. Han siger mere der. Og så kommer der flere. Og hvad det her? Godt, Niklas. Beskyt mig. Her
Hey, du der. Styr dig. Ej, der er en vektor her. Ham her havde en vektor. Her. Der er en vektor. Vektor. Nej, jeg vil ikke have den. Nå, det vil jeg. Heller ikke, for jeg vil hellere have en sniper. Jeg vil også hellere have en maskine. Okay, så er du oppe på sniper, Niklas. Hvad? Hvem er herhenne? Styr dig, ikke? Jeg skulle nakke ham, men jeg gad ikke bruge min skud, så jeg nakkede bare. Jamen, det var ikke til dig, det var til den der hund der. Bare så ved jeg, hvor skulle jeg være med at hoppe ned. Jeg kan godt vide, hvorfor der ikke kommer en tjeneste. Ja, det plejer. Shot. Goddammit. Der kommer en tank hernede, det vi altså... Det burde der faktisk i. Ja. Jeg har godt bare sagt. De to der, ikke? De skal ikke have nogen tanks, fordi de er bedste. Nej, vi er pisse vilde. Udover anden forsøg, der gik det bare rigtig godt. Niklas, man kan jo hoppe op her. Au! Nak, så blev det. Slog du mig? Nej, det gjorde Godt. det slog dig ikke. Du bagved. Han bagved den der flyver der. Sådan der. Tror du, der er flere? Ned. Ja. Dejligt, man kan hoppe op igen. Ja, det står her. Der er flere. Det er hvor. Herovre. Hvor skal jeg være med at bruge min skud? Brug din. Det var jeg nødt til, jeg jo lige var død. Hop tilbage. Op. Der er mange endnu. Nej, der er en tanky. Jeg kan se en tanky. Der er du. Ja. Kom herned. Kom så. Så er der... Ej, jeg er ikke Gå flere. derop igen. Gå derop. Gå herop. Han kommer. Ej, det bedste er jo, vi kan stå deroppe, for han kan ikke hoppe op. Ja, fordi han er for tung. For han er sådan en tyk hund. Shit. Bagfra! Er det en tank, eller hvad? Ja. Oh my Jesus. Jeg troede, at han ikke var særlig god, når det var, man brugte en besvimelsesting. Det stod der. Nej, der er flere bagved os. Det må ikke være en tank, de så græder. Ja, Er du død? Er du død? Tak. Okay, måske hjælper besvimelsesbomberne. Så dræber de. Og hjælper granater også. Ja, det gør de skam. Nå, men hvad er liv? What? Hvordan kan man lige overleve et granat? Ja. Er du død? Du har ikke tid til det der. Der står en tank lige der. Som er meget tæt på død. Han er snart nede. Back. Den besvimelsesbombe, idiot. Jeg troede lige, det var en sidste ord, faktisk. Come down, help me now. Ja, yes. Jeg skal lige reload. Sådan. Slap af. Jeg vil lige have den her. Hvis der er flere tanke, så er jeg med en sur. Kom så op med os. Ja, det bliver verdens bedste optagelse. Lad være med at nakke nogen. Bare løb. Løb bare. Kom så. Jeg hjælper dig først. Okay, løb. Nej, nok. Jo, kom nu. Det er lige her. Det er lige her. Godt. Tak. Sådan, vi klarede det sgu. 1 stars. Ses.